Det kræver bare, at man står foran toget. Jeg dræber lige nogle kyllinger. Så bare. Nej. Kylling. Så lige one-shot, det tror jeg. Og jeg siger det bare lige, jeg har noget kød som healing. Jo, man kan hoppe igennem det der vindmølle. Altså vindmøllen, så det lækker. Og jeg kommer lige, for jeg har brug for skud. Pumpskud. Yes. Hvad fik du? En sniper. Ej, Theo, afslå det. Jeg har også en sniper, og den er blå. Hvad siger du så? For min, det er ikke en sniper, for den kan ikke sigte ordentligt. Nu, Theo, når du skyder sådan, så kan de andre altså se, hvor vi er. Ja, men min sniper kan altså ikke sigte ordentligt. Det var irriterende. Alle mine sigtevåben ikke gider at sigte. Så har jeg fået et sigtevåben, så gider jeg ikke at sigte. Ja. Jeg kommer fra for at se, hvorfor et våben det er. Den her er... jeg har et... Jeg kommer nu. Fordi jeg kunne godt bruge nogle lille af våben. Den gør stadigvæk at sigte. Bare det er jo bare en sugekoppegun. En sugekoppegun. Der kommer folk nu til. Der kommer, lad mig kigge. Ikke se. Fik ikke hans marker. Det er hans marker. Fik også den anden. Jeg ramte den anden. Jeg ramte ham der dernede i trappen. Så dræbte jeg den anden. Jeg har fået 2 kills. Fik også den anden. Far, jeg har 0 kills. Jeg fik altså 1. Far, jeg fik altså 1 af dem. Ja, nogle gange er det lidt fejl. Det kommer an på, hvem der skyder på dem mest, ikke også? Det er jo ikke... Ej. Der er flere. Far, nu har jeg 1 kill. 1 kill, det var det bedste kill, jeg kunne få. Flot med mig. Det er fint med mig, jeg har 1 kill. Som der er blot shotgun her, hvis du vil have. Jamen, jeg har en blå pump, far. Det var mig, der smidte den der pump. Far. Jeg siger bare lige, det var mig, der smidte den. Ikke spillerne. Dø, kyllingrølle. Dø. Er der nogen, der skyder? Nej, det var mig, der dræbte en kyllerølle. Og det var mig, der dræbte en kyllerølle. Ja. Nej! Og jeg kan altså se, der blev bygget nede ved det her hus. Der er en gave nede ved huset her. Er det godt, eller hvad? Skal jeg følge efter dig? Ja, det skal du. Men lige er jeg hoppe dernede. Ja. Det er mega godt det her. Fjender. Ja, jeg har fundet ham. Og hvem var det, der fik ham? Jeg har 1 kill, så... Bare vi har dræbt 5 teammates. Han må da have en holdkammerat et eller andet sted, for han døde da ikke med det samme. Ja, holdkammeraten er nok smuttet for ham. For jeg har altså set en gave. Nu er vi ude af cirklen, hvis vi står hernede. Nå, det er så at gå ind i cirklen.
Der er sådan en torve herinde, vi kan komme op på broen med, hvis det er. Det gør jeg, for der er godt loot på en bro. Ja, den her over, den her op, den kører ikke hele vejen op. Den her gør. Der er nogen, der har hentet huset her. Ja, hvor vi lige har været, eller hvad? Ja. Du er langt væk fra mig, Theo. Lad være med at gå hele vejen derhen. Jeg er allerede helt herinde. Kom og tror, det kan. Bare gem dig, eller gå i dækning, hvis det er. Nej, jeg makker ham nok selv. Ja. Jeg har fundet ham. Det er en Midas! Fik ham. Midas har en teammate! Midas har en teammate! Midas har en teammate! Er der en til at stede? Ja, jeg har fundet ham! Sådan, jeg fik dræbt dem! Sådan, Theo. Nu faldt jeg selv ned, der hvor Slue faldt ned. Bare, jeg har Og 3 han har helte. skjold. Hvis du mangler skjold, så havde han. Jamen, det gør jeg, for jeg har 0 skjold. Okay, der er en mere shieldton deroppe fra. Og jeg går lige op til... Der var den. Og jeg går lige op til den anden shieldton deroppe. Der er folk op igen. Nej, far, det er nogle andre nu. Ja. Skal vi gå derhen til dem? Jeg vil gerne. Jeg kan ikke se dem. Jeg vil gerne lige se, hvor de er henne først. Men jeg kan høre dem. Jeg har set dem, far! Jeg har set dem! Jeg har fundet dem. Og der er... Bare til at... Marker er der også. Han har et lille en pump. Ja. Far, de har været inde i en tiervogn. Far, de har været inde i en bolt. Ja. Er de ikke sindssyge? Jo. Så har vi lige været inde i deres vogn. Far, der var en gun, jeg fik af ham. Døde. Hun faldt Jeg ned. har... Jamen, jeg har fået hans gun. Vi er ude i spjærklen. Ja. Far, kan du tage motorcyklen derhenne? Hvor er den henne? Der er Jeg en ser ikke. motorcykel, der plejer at være her. Det var ikke. Hvor skal vi ikke bare komme ind i cirklen til? Jo. Der er ikke så langt. Det tager til ziplineren. Nå, men det går da meget godt. Theo og far. Det ultimative Eventyr! Men far, jeg har seriøst kun lille våben. Og nu spawner øen. Der er fjender. Fjender er lige meget. Nej, det er jeg ikke. Der er brug for hjælp. Okay, jeg kommer. Der er en zipliner på vej op til dig. Far, har du brug for en med kun lille våben? Nej, Theo, jeg har brug for hjælp. Jeg har. Jeg bliver nødt til at gå væk, ellers er lige for. Au! Theo, kom væk derfra, kom væk derfra. Nej, jeg har nakket den ene. Kom op nu. Jeg fik den anden, far. Jeg fik den. Hvor du tager, Theo. Jeg bliver nødt til at flygte fra. Far, han har stadigvæk sin gun. Det var sådan en her. Han havde. Jeg hader den. Den rammer så... Har du et shield generator? Jeg har ikke nogen shieldton, men jeg har et guldvåben. Okay. Men jeg har en medkit også. Ja, det behøver jeg ikke. Jeg Okay, kan godt bruge noget skjold. men jeg har ikke noget skjold. Nej, jeg skal ikke proppe min medkit. For jeg har en guldpump. Den pump, som du døde med sidste gang, hvor du prøvede at nakke boldene. Og jeg har fundet den blå sniper. Har du det? Mhm. Er det, du Der har er der? et sigtekorn, der virker.
Endelig, vil du have den? Vil du have den? Ja, det vil jeg gerne, hvis det. Okay, det vil jeg ikke have. Den har ikke scope, jeg kan ikke sigte så langt med den. Jeg kan heller ikke lide den. Jeg elsker andre sniper, men jeg hader sådan nogle der. Og må jeg sige, hvorfor den havde det der? Fordi man er god. Den er god til at ramme folk. Den der. Hvor er det? Jeg går hen til øen, bare. Og du er stukket af fra mig, Theo. Du er bare løbet uden at sige noget. Jeg var helt alene. Det var mig, far. Det var sådan, at du kunne finde vej. Jeg kigger om lige, om der er nogen, der er i gang med at tage flaget. Okay, det er der ikke. Hvad vil du helst? Jeg vil ind i cirklen. Ja, det vil jeg også. Fint. Hvad vil du helst, Val? Er det ikke rigtigt? Far, du ved godt, jeg lige fik sådan en der, som man får for at komme ind i en vault. De har været inde i den der tier-vault. Nå, er der nogle specielle våben derinde så? Nej, det er bare ligesom en normal vault. Far, man mister ikke liv, hvis man trykker dobbelthop, når man lander. Det er ikke bare fordi vandet var dybt. Nej, det er det ikke. Det er kun, hvis man trykker dobbelthop. Der er ikke mange tilbage. Ja, der er 11 tilbage, og jeg har 6 kills. Og vi har dræbt 11 teammates. Jeg er lige foran cirklen, og lidt ind i cirklen. Og nu er jeg halvt ind i cirklen, og nu er jeg helt ind i cirklen. Det er bare fordi et godt sted at være her, hvor vi kan få lidt dækning og måske være lidt højt op også. Bakken, far! Ja, det var en god idé. Der er nogen derhen. Jeg går derhen. Far, det er den her vej. Der, jeg har fundet den. Jeg så den ene. Jeg så han lige at gå til imod bakken. Så vi kan dræbe. Ja, han gik til siden. Til venstre side, far. Ja, okay. Der er også nogen her bag os. Ja, men du skal bare følge efter mig. Nu kommer der en bil. Det er en motorcykel. Ellers er det en bil. Er det dig, de skyder efter? Nej. Der. Der, jeg har fundet den ene. Han ramte mig, far. Jeg har brug for en medkit. Jeg pakker mig min medkit. Lige med det samme. Far, jeg har nærmest ikke meget liv. De skriver mega meget. Har du nogle medkits? Ja, jeg havde en medkit. Okay. Nej, 2 medkits. Okay. Har du dræbt den ene? Nej. Det er mig. Skal vi gå derhen? Og Nej. mine gun, de er bedst, når de er tættest på. Er de det? Nå. Ja. Det står til. Jeg ramte ham for 24. Så han kan godt gå hen til os. Så må vi hen ad vejen her, hvis det er. Der er en derhen. Far, jeg er nede. Gå op og hil mig, jeg er om bag træet. Jeg kommer nu. Han kommer. Far, jeg kan droppe et guldvåben til dig, hvis du vil bruge en guldpump. Far, har du brug for en guldpump? Ja, jeg dør nu selv. Nå, men jeg har en guldpump til dig. Ikke hvis du gemmer dig. Skynd dig, far, jeg kommer. Jeg slider. Jeg dør. Det kan jeg ikke, og jeg løb